Hvornår begyndte du at slette sms'er? Altså, jeg er blevet rådgivet af Statsministeriet i forhold til sms'er og informationssikkerhed. Jeg har ikke mulighed for at gå ind i sådan mere tekniske spørgsmål omkring det. Nej. Hvornår gjorde du det helt fra starten, at du blev statsminister, så satte du den til, at du sletter sms'er? Altså, jeg har ikke mulighed for at gå ind i de der mere tekniske spørgsmål. Jeg kan henholde mig til den rådgivning, jeg har fået i forhold til informationssikkerhed, og det er det, jeg henholder mig til som politiker. Det tekniske har jeg ikke mulighed for at gå ind i. Nej, men det er heller ikke, det er jo ikke det om teknik. Det er bare, om startede du lige med det samme, lige da du kom ind i statsministeriet, så satte du den på det der, hvor du så sletter alt? Altså, jeg er blevet rådgivet i forhold til informationssikkerhed og min telefon. Jeg har ikke mulighed for at gå ind i de der mere tekniske spørgsmål. Hvem rådgav dig i statsministeriet? Var det din daværende stabschef? Jeg kommer ikke til at gå ind i interne forhold i altså når statsministeriet rådgiver mig, så er det statsministeriet. Men det var bare afvise, hvis det ikke var tidligere stabschef Martin Rossen, så kan vi bare sige det. Det er statsministeriet, der har rådgivet mig. Så det kan være Martin Rossen, han var jo statsminister. Det er statsministeriet, der har rådgivet mig. Jeg kommer ikke til at gå længere ind i den der type spørgsmål. Er der slettet mink? Har du skrevet mink-sms'er, sms'er om mink-sagen? Kan du huske det? Altså, når det handler om kommissionens undersøgelse, så skal statsministeriet selvfølgelig gøre alt, hvad statsministeriet kan for at bidrage til, at kommissionen kan undersøge det, den ønsker at undersøge. Jeg har ikke yderligere kommentarer til indholdet af konkrete sms'er. Men kan du huske, om du har sendt sms'er til nogen om mink? Altså bare i hukommelsen? Jeg kommer ikke til at gå ind i yderligere af de der spørgsmål. Kommissionen skal have lov til at arbejde, og statsministeriet skal selvfølgelig bidrage til, at det kan lade sig gøre. Står du fast på det, du hidtil har forklaret, nemlig at du først begyndte at forholde dig til, at det var en ulovlig ting, man havde sat i gang med mink søndag aften? Det er først søndag aften, du finder ud af, at der er noget, man har gjort noget ulovligt. Står du fast på, at det først er der, du begynder at kende til sagen, nu hvor vi nu begynder at høre og se alle mulige sms'er komme frem? Jeg kan henholde mig til det, jeg har sagt hele vejen igennem, at det var nødvendigt at træffe den beslutning, vi træffede af hensyn til danskernes sundhed. Vi stod midt i en global pandemi, og med den risikovurdering, der lå, var det nødvendigt at reagere. Så viser det sig efterfølgende, at der ikke er lovhjemmel. Det har vi beklaget, og nu er der en kommission, der undersøger alle forhold omkring det. Jeg kommer ikke til at udtale mig yderligere, så længe den arbejder. Jeg har et spørgsmål mere. Det er, at hvis I har gemt sms'erne i 30 dage. Der var jo et medie, BT, der søger aktindsigt, inden der var gået 30 dage. De fik aldrig nogen sms'er. Der kunne I jo godt have nået at give mediet de sms'er. Der var de ikke slettet endnu. Hvorfor skete det ikke? Så spørgsmålet omkring aktindsigt, det må man rette til statsministeriet. Når du tænker tilbage på det, det er jo bare, altså det er ikke noget med teknik at gøre. Kan du huske, at du har forfattet sms'er til nogen som helst om mink-situationen, eller kan du blankt afvise, at du nogensinde har sendt en sms om det? Jeg kommer ikke til at gå ind i spørgsmål omkring konkrete sms'er. Det er jo ellers ret væsentligt for sagen, om du har gjort det. Jo, det er det jo ret væsentligt. Så hvorfor kan du ikke sige til vælgerne inde bag det kamera der, at om du har sendt sms'er om mink overhovedet, eller om du ikke gjorde? Jeg har ikke yderligere svar til det spørgsmål. Ja.